meget godt. Ej, hvad er det? Skyd! Bragning! Vi brager den. Sport. Man kan se, hvor langt man kan se vejen også. Filmer speedo. Gas. Fiat! Ej, en 4. En Fiat, ej, en 4. Hold kæft. Hvilken Fiat? Idea! En hvilken Fiat? Idea! Jeg mener, hvilken slags Fiat? Det sker der SpongeBob. Bragning udenom. Sport, og så brag. Nej. Jo. Du behøver ikke at hælde benzin nu på vejen. Altså,